fiskeimport her i Silkeborg. Hvorfor har du startet det? Ja, det er en lang historie, men jeg startede jo som en rigtig mange andre med en hobbyvirksomhed i et kælderrum i Aarhus og et loftrum og fyldte det op, og så voksede det derfra. Det er over 20 år siden. Grunden til, at jeg er kommet, det er jo fordi, jeg skal bruge mig et par nye disks. Ja. Jeg skal bruge mig en overstabil fairway driver. Jeg har en splice i forvejen, den er lige overstabil nok. Ja. Og så skal jeg bruge en sådan stabil til straight mid-range. Så. Jeg er ret sikker på, at det er det sæt her, ja, det bliver. Ja. Det er helt sikkert. Ja, de er mega flotte, de der. Jeg synes, det er man ender næsten ikke engang kast med den. Nej, det er sikkert for. Silkeborg-banen her. Hvad er det for en størrelse bane? Der er mange huller, der faktisk spiller en over par i snit. Og det er jo en del. Ja, det må man sige. Det blev et sølv run, det der. Jeg kan lige nå at kaste på potter lige til at varme op her. Min bror Jonas er discgolfspiller. Jamen, det er der. Han har dyrket sporten mindst én gang om ugen i de sidste 2 år, og så er han medlem af Discgolf Fest, en klub med base i Mumhøje. Vi har taget en tur til Silkeborg, til Søhøjlandets discgolfbane, som anses for at være den mest udfordrende bane i Danmark. Jeg tror faktisk, de har åbnet for, at man kan parkere her. Det er rimelig, det er lige opad nemlig. Her spiller Jonas en runde mod en af de mest lovende discgolf-talenter herhjemme, Hugo Toft. Hej Hugo. Det er sgu fedt, I vil have med. En 18-årig spiller med en erfaring på 7 år allerede. Han har en stor styrke i sine drives. Oh, ja da. Og har generelt imponerende evner på banen. Hugo har, trods sin unge alder, opnået flotte resultater som en 13. plads i Pro Danmarksmesterskaberne Open-rækken, en 1. plads i Junior Danmarksmesterskaberne og en 2. plads i Danish Tour i Amatør-rækken. Fantastisk udsigt, der er herfra. Ja. Sådan. Ja, det er blevet vildt. Ej, så må jeg jo lige stoppe med regn igen. Nej, ikke endnu, nej. Nå, jeg tager en bogey. Hugo? 3. En 3. Et par. De første 8 huller her, de ligger rimelig tæt på hinanden. 7. Så når man 7 huller? Ja, det er 7 huller, der ligger i det her. Okay, så når man så afslutter et hul, så er der rimelig kort afstand over til næste 10. Efter hul 7, skal man lige ud og gå ind i tur med en. Ja, den her, den er svær. Hold op. Det er også sådan lidt en uklar linje, kan man sige. Ja. Der er nogen, der kaster deroppe af, og så prøver at lande over på toppen af bakken. Så er der mange, der kaster dernede af. Altså ned i det hul der. Okay. Og så prøver at tønde den ind i bakken. Ja. Det er så det, jeg prøver. Så må vi se, hvordan det lykkes. Jeg tror, der er noget af samme bare en forhånd i stedet for, måske. Ja, jeg prøver at tage den. Kaste den op af imod rød tige. Sound of Silkeborg. Ja. Ui. Den kommer deroppe, jeg ligger den med der, den tager jeg. Den er næsten det, jeg ville. Ja, jamen, den ligger godt der. Der sidder disk deroppe. Højt, højt, højt op deroppe. Der sidder en blå disk. Oh, hold op. Den der, den får du ikke lige med hjem igen. Jeg tror, den ligger tidligt, så jeg tror, den kom helt ned i grøden. Den bliver lang. Skal jeg køre lysrød Wraith eller Grace? Lysrød Wraith. Ja. Kom udenom. Ja da. Ej. Jeg tror, den læser. Men den ligger godt. Ja. Men hold kæft, den var ved at blive rigtig god, den der. Ja. Er det godt, det der nede? Nej. Hvad har du andet? Jamen, jeg har prøvet at lave noget meget aggressivt. Så kører en hejser op over bakken.
Ja, jeg prøver at køre den højt op, og så bare lade den dømt ned. Spændende. Lige der. Oj! Åh, hej. Spike. Damn! Prøv måske, der kunne være et pot. Den var godt nok perfekt. Ja, den var flot. Jeg har endnu ikke set kurven. Hvor fanden er den? Dernede. Og jeg ligger der. Nå. Jamen, jeg tror, jeg prøver at kaste noget midrange i en anhejser op her. Det må det sgu næsten blive. Ej, det var sødt det der. Åh, der har man kommet længere ind i det. Og den helt ned i grøften. Det kan godt være, at den ligger nede i det der vandløb. Nå, men den skal jeg lige finde. Er der en grøft dernede? Yes. Ja, så det kan godt være lidt mudret. Du kan godt se det. Ja, det kan jeg se. Lige se den her. Nej. Den ruller ingen steder, når den... Ja, det gør den i hvert fald ikke. Den er god at smide op på en skrant. Ja. Chancen for, at den lægger sig i stedet for at rulle ret stort. Åh, det er smukt. Ej, du ligger godt der, Hugo. Ja, det var godt nok fed. Det var et safe, der ville noget. Ja, efter to. Lidt uheldig. Ja. Hvis du sætter den, så giver en is fra Rema. Så kommer den der. Oh, der er ikke meget fra dig. Og så ruller den. Jeg har lige fortalt, den ikke ruller. Var det den bløde, det der? Aha. Var det den bløde, det der? Ja. Ja. Den kan godt rulle alligevel. Ja, den rullede faktisk rigtig godt, lige der. Det var imponerende nok. Og så var det jo en kæmpe flat. Smask. Flot. De sidder der. Godt reddet. Ja, nu var lige den dårlige side. Det er den første par. For mig i hvert fald. Jeg tog også par. Du tog også par. Ja. Ja, det var noget af at kaste det tredje der. Hold ja, op. Jeg havde heller ikke lige forventet at få parret med det første kast der. Jeg stod faktisk og tænkte, nu får jeg i hvert fald en på det. Ja. Jamen, stillingen nu. Efter de første tre huller her. Den er plus 2 til Hugo og plus 3 til mig. Og du holder en god par. Ja. Yeah. En nuller. Det vil jeg bestemt ikke klage over. Hugo han har den i hvert fald stadigvæk. En god tommerfingerregel af, hvis man kan komme igennem de første 7 i nogenlunde par, så er det så, godt. Så sidder man i god score. Så er det rigtig godt, synes jeg næsten. Ej. Åh, det var godt andet træ. Ej, det var godt nok godt. Det var godt nok lidt off. Har vi ikke en sten her også et eller andet sted? Ja. Yep. Ja, tak. Ja, det er godt, det smukt. Nice. Den var igennem, ja. Skulle man lige bruge 2 hul 1 og 2 på lige at varme drivet op i hvert fald. Det er skulderen. Ja, det er skulderen. Oh, den vil være varm nu. Hold nu op, der er fedtet her. Det var den er en af de virkelig slemme. Ja, det tager den bare her.
et sted. Det er fint. Der skal nok også lige have spredt noget grus ud på igen snart. Hvor lige er. Ja. Yep. Vi kan ikke helt nok. Nej. Der var kurs mod den der hele vejen. Ja. Du får længde på alle dine drives. Det er da, da primært herinde. Jo jo. Altså, så kan man altid scramble videre derfra. Præcis. Det er bare at ramme først available, og så falde ned. Jeg er også glad for, at jeg shankede linjen så meget, at jeg ikke ramte ind i de træer der, men jeg røg udenom dem. Er det ikke noget med, at man giver en kasse øl, hvis ikke man... Jo, det var det, vi snakkede om, at det kan være farligt her i Silkeborg. Ja. Det kan godt blive rigtig dyrt herude. For god ude. Prøv. Det er jo et lille bitte hul, du skal ramme der, han. Det kan være, den ligger til det seje skommerhårdkast eller et eller andet. Ja. Den ligger dernede. Det er noget hø. Synes, de sagde, at det ikke skulle regne i dag. Nej, det er da noget andet. Og min regnjakke, der ligger han i bilen. Ja. Ja. Hold op, det kommer ned. Ja, hold op. Oj, der er mange grene der. Også fra min side af. Der er bare det kurven, der står derinde bagved. Ja, man skal rundt i sådan en lang, bred bue. Ja. Jeg har heldigvis en vinkel her, så jeg kan lægge noget anhejs og understabil over. Men lige at ramme den vinkel der, den er altså bare... Ligger heldigvis i en, så jeg har en birdie-mulighed nu, måske. Det var så ulempen. Jeg ser ellers fin ud. Ja. Linken var god. Du går rundt om der. Søger i hvert fald. Går i hver sin vej. Nej. Jo. Nej. En meget specifik rute, man skal ramme der. Ja. Jeg var heroppe igen. Men du kom herop til mig? Ja, jeg kom herop. Jeg synes, det så godt ud. Ja, hvis man spiller her en gang hver weekend, så bliver man god til at scramble. Ja, det skal jeg da love for. Det var ikke lige sagen. Alt for stor overarm. Godt run. Så stopper regnen. Det stopper det allerede nu. Perfekt. Sådan der. Griber meget godt derude i venstre side. Ja. Synes jeg ikke. Det er sådan en egen skyld. Den der vej nu, ikke? Jo. Jeg
Jeg får reddet mig en bogey. Ja, jeg tager mig en sekser. Ja. Og jeg holder mig på part. Så står vi lige igen. Ja. Ikke meget fairway på den der. Nej, det er der ikke. 138 meter, par 4. Ja, det er sådan en dogleg deroppe. Og man skal passe på, at man ikke rører for langt, fordi så kommer man ned ad skrænten. Er der sådan en god skrænt derinde, ikke? Ja, jeg ved ikke, om den går 10 meter ned eller sådan noget. Den er godt nok stejl. Jeg tænker, et eller andet der. Ah. Den kommer vist tilbage igen. Ja. Jeg synes, at vinklen er okay. Den er altså også bare tight, den her. Ja. Den er vildt svær. Det kan godt være, at forhånden den åbner lidt op for det. Jeg tænkte, jeg prøver at køre en flex forhånd. Ja. Og så bare sørge, eller håbe på, en rammer et eller andet, så ikke går ned ad bakken. Ja. Men, Jeg håber ikke, at en rock den knækkede. Ej, det var blød plads. Ej, den er pisse hård. Men det? Ja. Kom tilbage. No! Jeg kom fremad. Ja. Yes. Det tager jeg med. Det skal jeg lige lade. Ej, hvor jeg ligger ringe her. Er uden for 10? Jeg siger det. Det virker fornuftigt, ja. I stedet for, at jeg ligger nede af skrænten. Så har du også virkelig ligget dårligt? Jamen, det, jeg synes, det bliver alt for risikabelt, hvis jeg skulle til at kaste. Roller op igennem fairwayen. Ja, eller sådan noget vildt. Ja, nu kommer den i spil igen. Nu er snigen væk. Så kommer de videre tilbage. Den er god, den der. Den kommer helt op til et eagle-bud næsten. Det var ikke helt fairway, men jeg tager den gerne. Der er ikke ret langt op til skåren derfra, er det der? Nej. Ej, den har en god linje. Ja, den vil komme tilbage, ja. Den der. Det vil den, ikke? Jo, det tænker jeg. Det er i hvert fald en efter 3. Der er desværre nogen, der selv mener, at de skal beskære benen. Hvad for noget? De der knækkede træer, folk, de burde ikke høre sig til i. Nej. Hvor er det kurven, der står den der vej, ikke? Jo, op på toppen af bakken. Ja, okay. Det passer nogenlunde. Hvis jeg kører den der vej, så er det faktisk bedre, end at køre den der vej. Okay. Den ligger faktisk fint der. Det var sikkert det, jeg ville sigte efter, hvis jeg havde kørt den der vej. Jo. Jamen det. Kan det komme op? Resultatet er okay. Hvad kastede du der? Rife. Okay. Bare for at den ikke begynder at flippe rundt. Ja, men det var det. Du har set, den var super stabil. Ja. Ej, det var lige den, jeg skulle udenom. Jeg tænker også, det var vilje nærmest. Ja. Det er lige en sådan, om jeg bouncer lige om træet. Jeg synes godt nok ikke, jeg havde meget andet her. Så skulle jeg bare vildt højt og ud med anhejseren. Det er fandme svært. Skal du låne Invictusen? Nej. Jeg skal bare sørge for, at jeg ikke røg for langt. Ah, der er godt langt. Der er rimelig langt derhen stadigvæk. Grenade? Ja. Nej!
Det er bare, fordi jeg vil videre til den næste hold. Ja, den laser. Hold da op. Jeg ved slet ikke, hvor mange kast jeg har lavet indtil videre, mand. Jøsses. Det var de fire. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Var det 5? Oh, var det kun 4? Nej, 1, 2, 3, 4, 5. Ja. Jeg har en meget specifik shot her igennem. Jeg har lige en bane igennem, men der er mange små grene. Så den er faktisk lidt sådan curvy, i stedet for lige. Åh, den holder ikke. Hellere at ligge til højre end til venstre. Lille death pot, tror jeg, jeg får ud af det. Grunden til at kaste en meget overstabil indspilsdisk. Og grunden til at ende meget over mod højre, det er fordi, hvis man prøver ud over til venstre der, den skal vi lige, den kan vi lige kigge ud over, når vi er op til korn. Den ligger så. Lækker. Flot indspil. Godt indspil. Jeg nødte, at jeg tænkte, at det er sjovt, at Bo har slet ikke kaster. Jeg har en taktik, hvor jeg forsøger at undgå at ramme træerne. Det er et godt run. Dejligt safe run. Jeg har en helt åben kurv der. Ja, ja. Der er langt ned. Sæt, du er langt ned der. Det er træls til at rulle ud over der. Ja, og jeg ligger herover, så jeg skal putte lige mod det. Lige før det skal være bag run. Okay, jeg er lige ret taget i min 20 cm her. Jeg er nødt til at sætte den. God halvanden meter fra skrænden. Jeg var lige ved at blive nervøs, dengang jeg slap den der. Bare lidt wobbly. Hå? Lidt wobbly. Ja, men så griber den bedre. Grunden til, at jeg blev nødt til at runne den, er da fint. Nu får han en stroke på mig. Hvis jeg ikke ser den. Det vil sige, at så mister jeg et point på ham. Altså. Ja. Et kast i den samlede score. Nu er vi var lige kommet op på at stå lige igen jo efter sidste hul. Nu er jeg så bagefter en gang til. Hvad tror du? Jamen, det må være 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, jeg tager en 7'er. Tager du 7'er? Ja, det... Nej, jeg synes, du var en 5'er. Nej, det var en 7'er. Det... Ja. Hold op. Begynder der at være lidt langt. 90 meter. Langt og langt. Jeg vælger lige at kaste en driver nu. Der er en, jeg vil kalde det en pynt-agtig noget derovre, vil det hedde i vand. Der går sådan en tange ud der. Og over på den anden side af den, der ligger kurven hernede bagved. Den er svær at se. Den er langt derovre, så man skal have noget, der flyver lige, og så skal den virkelig komme tilbage til sidst. Nej, nej! Jeg fik fandme sluppet godt. Direct route. Sådan der. Nice. Ej, den røg ned. Ej. Den synes jeg var langt ned i kurven. Nu kommer den her mandatory spil. Som du kan se her på skiltet. Den mandatory her. Og det, jeg snakker om, det var for at beskytte træerne herinde, så folk ikke kaster derind. Oh, ja. Kommer vi til en lang gåtur? Så er det en lang gåtur, ja. På en... hvis jeg husker rigtigt, en 300 meter eller sådan noget. Nej, jeg er ikke sikker på, at det kan gøre det. Kan det ikke gøre det? Så er det også bare mig, der ikke husker rigtigt.